i kø. Der røg den lidt ned. Men det var godt. Hvis der er rød tekst på, så kører den af. Du er med på billedet? Ja, med, tror jeg. Det er lige meget. Så lad os lige rykke sammen. Ikke, det er den der Rasmus Sebak-sang. Skal vi prøve at tolke den der Rasmus Sebak-sang? Okay. Okay. Er du med på den rytmen? Er det noget med 100 minutter? Stadig rød, så kører den, ikke? Ja, vi skal bare lige køre til den døre. Vi kører til den døre. Kører til den døre. Okay, nu vil vi få det. Tag noget helt nyt, Kenneth. Jeg skal lige have en tår her. Thank you.
Da er det.